Her er en kort information om skriftlig eksamen på Matematik C, især henvendt til Flex. Den skriftlige eksamen foregår fredag den 1. juni fra kl. 9 til kl. 12. Hvis du har forlænget tid, så var det til kl. 13. Eller så har du i hvert fald tid ind til kl. 13. Du kan finde lokaleplanen, altså hvilket lokale du skal være i, inde på mit KVUC eller studieaktivitet og skema. Her bliver det offentliggjort. I den forbindelse skal du lige være opmærksom på, hvilken afdeling du skal sidde i, om det er Vognmagergade 8, eller om det er i Sankt Petri Passage 1. Skolen har to afdelinger, og der er eksamen begge steder. Så vær lige opmærksom på, hvilken afdeling du skal sidde i. Så er det vigtigt at komme i god tid, gerne en halv time før. Der skal være tid til at indrette sig og få tilsluttet sin computer med forlængerledning og alting. Og at blive registreret, og i den forbindelse skal du huske at medbringe billed-ID. Vi kender jer jo ikke særlig godt som flexkursister, så derfor er billed-ID nødvendigt. Det kunne være et studiekort, et pas eller kørekort. Den skriftlige eksamen på Matematik C, den består af to delprøver. Første delprøve var fra kl. 9 til kl. 10, og her besvarer I alle spørgsmålene med blyant og papir, eller kuglepen. Det er ikke afgørende, om I bruger blyant eller kuglepen, eller hvad I bruger. Hjælpemidler er ikke tilladt, men til gengæld bliver der udleveret en ren formelsamling, og formelsamlingen, det er den, du kender fra kurset. Det er den, vi har vedhæftet i kursusmaterialet. Men så der kommer altså en ren formelsamling der, uden jeres tilskrevne noter. Men du har altså ikke mulighed for at bruge din computer, eller en spejer, eller lommeregner, eller noter, eller noget som helst. Så det eneste, du skal medbringe til delprøve 1, det er sådan set en blyant eller en kuglepen. Delprøve 2, den var så de sidste to timer fra 10 til 12, og her må du gerne bruge dine hjælpemidler. Det vil sige, du har din computer med, du må bruge en spejer, du må have dine noter og bøger og den slags med, hvad du har brug for. Som udgangspunkt må du ikke gå på nettet, men der er den undtagelse, at hvis der er undervisningsmaterialer, som man kun kan tilgå via nettet, så må man godt bruge dem. Og i vores tilfælde svarer det til, at du godt må bruge Adaptio for eksempel, fordi Adaptio-materialet har man ikke mulighed for at downloade på forhånd. Så hvis du tror, at du får brug for at aflytte nogle videoer i Adaptio, så sørg for at tage et headset med, så du kan det. Du har også lov til at gå ind i faglaboratoriet og se på de videovejledninger, der ligger om TI Inspire. Og du har også lov til at bruge det materiale, der ligger i mit KVUC. Men alt andet på nettet er forbudt. Så du må ikke google, du må ikke gå ind på nogen som helst andre sider. Og hvis vagterne opdager det, så vil det faktisk blive opfattet som eksamensnyd. Så lad være med det. Så vær meget begrænset med det, du bruger på nettet. Undgå det så vidt muligt. Delprøve 2. Der skal du aflevere din besvarelse på det, der hedder netprøver.dk. Og i den forbindelse har du brug for enten NemID eller Unilogin for at kunne logge ind på netprøver. Der ligger en video, en særskilt video om netprøver, så gå ind og tjek den. Det er også vigtigt at vide, at du kun kan aflevere PDF-dokumenter i netprøver, så du skal være rigtig fortrolig med at konvertere din Inspire-besvarelse til PDF. Der er lige en lille parentes her, og det er, at det er faktisk også tilladt at aflevere noget af delprøve 2 på papir. Så hvis du har en tegning eller et eller andet, som du tænker, det er nemmere lige at lave i hånden, så kan du faktisk godt aflevere den på papir. Så sørger vagterne for, at det bliver bragt videre til sensor. Og den skriftlige eksamen, den starter som sagt kl. 9, hvor eksamenssættet bliver udleveret. Og det er hele eksamenssættet, det vil sige, det er alle opgaverne, både til delprøve 1 og delprøve 2. Fra kl. 9, når delprøve 2 går i gang, så kan I logge på netprøver og hente en PDF-version af hele eksamenssættet.
Det er der nogen, der synes er smart, fordi så kan de klippe opgaveteksten ud af PDF-filen og sætte den ind i en spejer. Så det kan man jo gøre, hvis man synes det. Så skal I være opmærksom på, at man må sådan set gerne starte på delprøve 2 før kl. 10, men man må bare ikke tage sine hjælpemidler i brug, før vagterne siger, at man må. Så I kan jo godt sidde og kigge lidt på opgaverne og arbejde lidt på dem på papir og se, om I måske kan finde ud af en del af besvarelsen, også uden jeres hjælpemidler. Hele opgavesættet kan give op til 150 point. Og det handler om at samle point i sin besvarelse. Ved hvert spørgsmål kan I se, hvor mange point det spørgsmål kan give maksimalt. Og nogle af opgaverne er markeret med grønt, og det er såkaldte mindstekravsopgaver. Og det er dem, der er vurderet til at være forholdsvis simple og lige til at gå til. Og mindstekravsopgaverne er lavet på den måde, at hvis du kan besvare alle de grønne opgaver nogenlunde rigtigt, det vil sige 80% rigtigt, så har du faktisk point nok til at bestå. Og det kan jo være en god ledetråd til at vurdere, hvordan det går i ens besvarelse. Så har vi nogle tips og råd til jer. Det er altid en god idé lige at bruge et par minutter på at se opgaverne igennem. Altså ved første delprøve, så kan I måske nøjes med at kigge på de opgaver, der hører til første delprøve. Og i anden delprøve, ja, så koncentrerer jeg selvfølgelig om opgaverne der. Men så kig dem igennem og se, om der er en opgave, I tænker, ej, den her opgave, den kan jeg lave lynhurtigt. Fordi så starter I bare med den. Rækkefølgen er ikke vigtig. Man skal bare hele tiden kunne se, hvilken opgave I er i gang med at besvare. Så det er vigtigt at skrive det. For nogen kan det måske være en god idé at regne de grønne opgaver først, for lige at være sikker på, at man får høstet nok point til at bestå. Hvis du går i stå i en opgave, det vil du muligvis nok opleve, så lad være med at sidde alt for længe og tænke over den. Så er det bedre at hoppe videre til en anden opgave, og så kan du altid eventuelt komme tilbage til der, hvor du gik i stå, og se om du har fået en god idé i mellemtiden. Det får man faktisk tit. Man går videre med andre opgaver, sådan at du udnytter tiden fornuftigt. Det er også en god idé at blive fortrolig med sin formelsamling. Måske har du selv en formelsamling, som du har skrevet noter i, så synes jeg, du skal tage den med til eksamen, fordi den må du jo gerne bruge i anden delprøve. Tænk også på, at delvis besvarede opgaver kan faktisk også godt give point, så selvom du ikke kan komme helt i mål med at svare på spørgsmålet, så kan vi godt vurdere nogle gange, at du er godt på vej, og dermed faktisk kan give dig nogle point for opgaven, selvom du selvfølgelig ikke får maksimum point. Det handler om at samle så mange point sammen som muligt, så delvise besvarelser kan faktisk også bidrage til det. Nogle gange er der et bilag i opgavesættet. Hvis det er et papirbilag, så er det som regel et bilag, der skal bruges i første delprøve, og så handler det ofte om, at du kan markere nogle aflæsninger på en graf på bilaget, og det vil jeg meget opfordre til, at så bruger man også det bilag, hvis det er der. Så tegn nogle streger på grafen, så man kan se, hvordan man har aflæst, og skriv også gerne de værdier, som I aflæser på selve bilaget. Der kan også være andre bilag. Der kan godt være en Excel-fil som bilag med en række tal i, som I skal bruge for eksempel til at lave regression eller lave noget statistik på. Så er det selvfølgelig vigtigt at få hentet alle de tal ind i Inspire og behandle dem derinde. Der ligger noget videohjælp til det i faglaboratoriet sammen med de andre videovejledninger. Ja, gem opgaven meget tit. Altså, I kan jo godt komme ud fra, at Inspire pludselig fryser eller går ned eller et eller andet, og så er det sørme ærgerligt, hvis man slet ikke har gemt, siden man startede. Så gem hele tiden, i hvert fald. For hver gang man starter en ny opgave, så skal man sørge for at gemme, og gerne oftere. I skal jo aflevere opgaven som PDF-fil, så derfor er det også vigtigt at få styr på at få konverteret sin Inspire-fil til PDF,
uden at noget af besvarelsen går tabt. Så det skal du også lige have styr på. Der ligger noget vejledningsmateriale til det inde i faglaboratoriet også. Det er vigtigt, inden du afleverer din PDF-fil, at du lige har kigget den igennem for at være sikker på, at alle beregninger er med. Altså hvis du har lavet et matematikfelt med en beregning i, at den beregning så også lige står der. Fordi nogle gange, når man så sidder og arbejder, så pludselig så forsvinder resultatet. Så skal man bare lige gå ind og trykke enter i matematikfeltet igen, så kommer facit med. Det er jo så ærgerligt, hvis det mangler. Eller hvis du har, der er sket noget i konverteringen af din PDF-fil, så er noget af teksten også er gået galt, eller er forsvundet. Så tjek det. God idé at bruge alt tiden. Lad være med at gå efter halvdelen af tiden. Det er bedre at bruge lidt tid på måske at kontrollere ens facit. Altså man kan kontrollere sine facit på forskellige vis. Tjek en ekstra gang, at du ikke har overset en opgave eller et spørgsmål. Eller prøv at se, om du den opgave, du ikke kunne finde ud af, om du ikke måske kan læse lidt i bogen eller i nogle andre materialer, som du må bruge, og alligevel komme lave lidt i på den. Hvordan skal du så forberede dig til skriftlig eksamen? Ja, inde i modul 9, eksamensforberedelsesmodulet, der ligger jo i hvert fald noget, du kan bruge. Der er aflevering 9a, som svarer til den skriftlige prøveeksamen. Den kan du jo kigge igennem. Du kan lave de ekstra eksamenssæt, der er. Der er faktisk 2 ekstra eksamenssæt, som du kan vælge. De ligger også derinde i eksamensforberedelsesmodulet. Kig din lærers kommentarer igennem til dine afleverede opgaver. Få styr på inspire-kommandoer. Skriv gerne nogle noter i formelsamlingen for eksempel. Man kunne for eksempel skrive noget om, hvordan man kan bruge Inspire i de forskellige områder. Det er også vigtigt, at du lige tester, om du kan bruge netprøver. Der er en video, der orienterer lidt om det, men du kan sådan set bare gå ind på netprøver.dk, der kan du læse om det også. Ja, så er der også nogle eksamensafsnit på forsiden af mit KVUC. God idé at kigge på det. Så vil jeg bare ønske dig held og lykke til eksamen.